Halløjsa. Hej. Så er det søndag. Ja, og det er en pissegod søndag, fordi vejret er bare godt. Vejret er varmt. Klokken er 9:30. Ja. Og vi sidder herude på terrassen og skal have morgenmad. Yes. Der er lidt diset igen i dag, men det skulle klare op. Senere. Efter frokost, der skulle det blive fuld sol. 25 grader. Ja. Og der hvor vi skal hen, som er lidt oppe i bjergene, der er der 20 grader og solskin. Og det er perfekt. Ja, nemlig. Yes. Der er 174 km derhen til Sierra Nevada i Monterrey. Ja. Monterrey hedder nok ikke. Men det er der vi skal hen, ja. Det skulle være fra så hen. Det skulle være Spaniens flotteste kløft. Ja. Det reklamerer i hvert fald med flere forskellige steder. Ja. I har set også på både på internettet og på YouTube videoer. Og i beskrivelser af stedet og så videre, ja. Så det satser vi på, og det er rigtigt. Det gør det heller ikke dårligt. Nej, det koster ingenting, nej. Så det er fint, ja. Så skal vi prøve. Den er 7,3 km lang. Jeg tror nok, det var. Og så var det ja, det var noget af den stil, ja. Så var det lige lidt med, at der var noget smalt sted nogle steder, fordi det er nede langs et vandløb. Så, men alle andre kunne klare det i bare. Og det kan vi også. Nå, nu vil vi spise morgenmad og lave madpakker. Og så er det afsted. Ja, så er vi blevet spist morgenmad, og der er lavet madpakker. Så nu er vi klar. Jeg skal bare lige have noget andet tøj på, end det her til at gå i. Så, og ruten den er fundet også. Der er lige det problem med, at der er ikke GPS i bilen, så vi skal bruge telefonen som GPS. Hvis vi bruger telefonen som GPS hele tiden, så render vi tør for strøm på ingen tid. Og nede i den der bil, der er kun USB-stik, og det har vi ikke på vores telefonlader, der er kun USB-C, så vi kan ikke lade bilen op, og vi kan ikke lige købe ledningen i dag, fordi det er søndag. Så nu har vi taget nogle billeder af beskrivelsen fra Google Maps af, og så er vi fri fra at bruge GPS'en hele tiden. Så kan vi bare kigge på de der billeder, der er, når vi skal finde vej, og så kan man altid slå den til sidst, hvis vi vil det. Så det skal nok blive fint. Der er 174 km hen, det har vi sagt. Så nu vil vi lige skifte tøj, så går der et kvarters tid eller sådan noget eller andet, så er vi klar til at komme ned i bilen og afsted. Nu er det for gangen svævebanen derovre også. Den har stået stille helt indtil lidt over 10, eller kvart over 10 begyndte den at køre. Så det er lidt senere end i Østrig. Men til gengæld så kørte den også i går aftes. I hvert fald inden vi skulle ind og spise, og der var klokken lige også hen ved 7-tiden. Der kørte den stadigvæk, kunne man se, og det gør den jo ikke i Østrig. Der står vi jo klokken 5, de fleste steder vi har set. Så ja. Men vi ses senere. Er du på vej? Jeg blev lige i tvivl om, at jeg fik min solbriller. Nå, det kan vi lige tjekke herinde. Nu er vi kommet i P-kælderen i hvert fald. Der er godt at tænke på form, hvis man råber sådan en. Mhm. Nå. Det er måske her. Ja. Ja. Nå. Nå, og her holder vi. Der er lidt mørkt hernede. Det er sjovt, at de ikke tænder lamperne. Ja. Det er sparebelysning. Man kan selvfølgelig også sagtens se noget. Det er kun når man lige skal filme her, så er det ikke nemt. Men nu skal vi også bare afsted. Så er vi på vej, og vi kører lidt efter nogle kort på mobilen, hvor vi kan ikke få den her til at sætte til, fordi det er et gammelt USB-stik dernede. Ja, det er ikke en USB-C. Eller USB, ja. Så vi skal have købt en konverter en dag, så vi kan få den til at vise det her displayet. Det kan være, hvis vi tager ind til Malaga i morgen, så kunne vi få fat i en. Ja, jeg fandt ud af, at der var et Mediamarkt derinde i Malaga. Ja. Der må de i hvert fald have en USB-ledning. Ja. To forskellige stik på. Men det kører fint her. Ja, nu skal vi køre 91 km her på den her, så det er jo nemt. Ja. Udmærket. Yes. Så er vi kommet frem til stedet. Der er andre, der har fået samme idé som os. Men i og med, at de reklamerer for, at det er Spaniens flotteste vandretur i en kløft, ja, så er det nok ikke så underligt, der andre end også har. Og der er delen af mange mennesker her. Og altså ikke lige nogle mennesker ser her, men der er masser af biler, så et eller andet sted må menneskerne også være. Og så kan man jo sige, så er det jo søndag, altså så har ja, de lokalt også fri. Ja, de er fri også, ja. Der er 7,5 km, og nu er der lavet med lige en 200-300 meter til parkeringspladsen, så det bliver nok lige omkring de 8 sammen med det stykke, for vi holder lidt væk fra parkeringspladsen for at kunne finde en plads at holde på. Ja. Så ja, men nu er vi ud af, skal jeg låse bilen, det gør vi lige. Ja. Vi ses. Yes. Så er vi kommet på kurs, det var faktisk her. Der var 271 meter, var der var hernede til parkeringspladsen. Det havde jeg tænkt, vi skulle holde. Men det kan man tydeligt se, det kan man ikke i dag med alle de mennesker, der er. Ja. Og når vi så kommer tilbage, så kommer vi hernede fra. Ja. Fra grusvejen der. Så det er jo nemt, så skal bare lige op. Så bliver den 8 km lang, ruten. Så jeg tænker, det er fint. Det var faktisk det samme, som vi gik i går.
hjemme i byen. Ja. Så men jeg tror, vi skal ned, der var de to, der de går ned. Du kan også se, hun kommer går forbi landevejen, eller ved siden af landevejen, som ikke de går herude. Ja. Nå, så er vi lige kommet længere stykke ned mod byen på den her lille, den er stejl. Der er sådan nogle riller i vejen. Det er nok til, hvis der kommer lidt sne om vinteren og sådan noget. Ja. Så hvad man kan se her på bevoksning, når man kigger op i bjergene, det ligner så lidt ligesom i Dolomiterne. Når man kommer ned eller også ned i Gardasee, det er lidt sådan, hvor det er noget anderledes end der i Østrig. Så man kan godt se, det er mere tørt og varmt her med det bevoksning der. Og der er 25 grader, og det har vi ikke fået sagt endnu. Så det er rigeligt med varme. Rigeligt med varme, selvom det er sådan lidt... Ej, det der diesel, det er forsvundet noget mere. Der er faktisk noget diesel nogle steder, vi kørte. Ja. Men der var stadigvæk også mellem 21 og 24 grader faktisk. Så lige her til sidst, så skruer lige op på 25, selvom vi er i... Vi kan se, hvor højt vi er. Det kan nok lige se her, mens vi har den her tændt. Hvis jeg lige kan finde 862 meters højde. Det er faktisk ligesom i Øds. Ja, for nu går det her ned i byen. Og så skal vi lige lave et hårnålsving her ned i byen, og så går det ned langs floden. Vi så nogle andre, der gik dernede i floden. Vi kan ikke lige filme det nu. Vi kan ikke filme det dernede herfra. Og så går det langs floden, indtil man er... Ja, jeg forestiller mig, det er lidt over halvvejs, jo, og så begynder den nok at gå opad igen for at komme op til, hvor vi nu er parkeret. Nej, jeg synes ikke, det er mere end de der 300. Nej, jeg tror ikke, det er ret mange højder, men man kan også se ned, jo. Og der, hvor vi holder, det er jo det højeste sted på ruten. Ja. Vi er nogen, der har et citrontræ derinde. Det er ligesom i Aspentoft, der kan man også sagtens have citrontræ udenfor. Ja. Ikke helt måske. Nej. Det ser lidt luftigt ud, der er lige fremme. En luftig lejlighed. Der er ikke problem med fugt, eller... Eller måske. Så er vi kommet ned til floden, ja. Så skal vi lige hen over den her, så skal vi deroppe, hvor de andre de går op også. Så, men her er i hvert fald turen. Det er den øverste, vi skal følge, tror jeg. 283, men vi har det også på uret. Så det er nemt at finde ud af. Der skal bare gøre ligesom uret siger, for jeg har lavet ruten i Garmin-appen. Så må vi komme helt ned til floden og gå. Og det lugter af ko her, har vi blevet enige om. Så er der nogen, der er der nok her i nærheden. Der var der lige sådan en masse ting i luften her. Ja, det må det være. Jeg ved ikke, om jeg kan se det på videoen. Men der er nogle små hvide nogen over det hele. Lige for lidt. Frugttræer på ruten her. Jeg ved ikke lige, hvad vi har gået. Jeg tror, vi har gået 2,5 km eller sådan noget. Der omkring. Der er problemer, så der er meget 8 i alt. Der er 6,04 tilbage, og så har vi gået 2 km. Der ligger lige et eller andet der. Der var et skilt dernede, hvor der stod, hvad det var. Men det stod kun på spansk. Jeg tror ikke, det var noget med noget vand igennem. Det var ledt op igennem på en eller anden måde. Ja. Det tænker jeg. Nå, vi er gået 2 km. Lidt over. Ja. Der er i hvert fald 6,04 tilbage. Okay. Eller det er der ikke mere, men det var der lige før. Okay. Nå, de første steder, der er de der sølvfarvede håndtag, vi lige kan holde ved for at komme forbi. Nå, så er vi lige kommet til et stykke med noget almindelig vej her. Eller i hvert fald grusvej, ja. Så, ja, det er faktisk ud på, at vi godt kunne have gået på den her grusvej også det andet stykke, men så har vi ikke set det, vi lige har gået på, jo. Nej, det er lige meget. Ja, det er meget sjovt. Det tænker jeg også. Det er sjovere, det her, tror jeg. Ja, nemlig. Så... Ja. Så ved jeg et eller andet. Det er også for et eller andet, ja. Godt for, hvad det betyder. Der er ikke meget andet på spansk, det hele. Nej, det er lidt sjovt, når man ser, når der er så mange, der går om her. Ja. Men derhjemme er der selvfølgelig også meget, der er på dansk, forestiller jeg mig. Jo, men de store ruter, det er... Ja, der kan godt være der også over i Mols Bjerge, så der er nogen, der stået på engelsk. Ja. Både dansk og engelsk. Og lige en forhindring mere. Parkour. Parkour. Moody. Moody kunne sagtens komme under, selv med tasken på. No problemas. Der er en helt trapportal her. Der var Moody, hun passede næsten under i oprejst stilling.
Nu er der lige en bro henover her nu. Jeg lige venter mig i går, så de er færdige. Sådan en lille barn for os der. Ja, meget sjov. En hængebro. Det så godt på billederne, der var beskrevet her. Det vipper lidt. Ja, meget sjovt med roen. Det var en af dem, vi så billederne af også. Og lige drikkepause. Det var det ingen om. Åh, nu er lidt serpentin oppe af der, kan se, det går derop. Det ser ud til, at der er lidt serpentin og sving lige her, indtil vi kommer op på ruten igen. Åh, oh, og trapper. Ja, vi kom lige derhen, for der har vi broen. Og så er der trapper her nu. Der er lige nogen, der klatrer derovre på en i hvid trøje blandt andet. Og så er der nogen derhen, der sidder, hvor de står og snakker om at gøre klar. Der er også en, der klatrer helt deroppe. Eller flere deroppe. Ja, nu er den lidt mere lige ud gang her. Ja. Ja, nemlig. Hvad for noget siger du? Ja. Der kommer lige en lille bro med jer her. Vi skal hen over. Det er jo så samme princip. Hængebrygge, ja. Ja, det vipper godt, der man går til. Yes. Nå, så er der oppe over. Nu lige se ud over broen her. Nå, lige fundet et sted. Hold pause her. Der er en ordentlig sten, der hænger deroppe. Som taget. Så får vi lige vores badepark her under stenen. Ja. Jeg ser deroppe i kalender, der er en anden rundtur op. Der er gået nogen deroppe før. Men jeg tror ikke, de kommer over på den her side, vi er på. Men jeg tror på parkeringspladsen, hvor vi holder op, der kan man komme ned på den der tur også. Som sådan en rundtur. Men det kan også godt være, der er en bro over herinde, så jeg ved det ikke lige. Vi skal i hvert fald der til højre i billedet. Så vi kommer ikke derop og gå. Så har vi en bro mere heroppe. Samme princip som alle de andre, der har været indtil videre. Nå, men der er også forskellige ruter op. Vi skal til højre på vores rute. Der er godt gang i vandet her. Ja, det har været over det hele, men der er lidt mere swung i det her. Så har vi en lang bro her. Der er masser af mennesker, der venter på den anden side, så nu er vi lige hurtigt at smutte med over her. Ja, det ser fint ud her. Der er godt gang i vandfaldet ned her. Lidt lige ud over sin gummibåd. Så har vi kommet ind på et af de spaldestykker nu her. Der var lavt derinde under. Du tager tasken af ved sådan, Carina. Nå, der skal man holde fat i sådan nogle
og så hænge sig ud over kanten faktisk for at komme forbi. Det er vildt nok. Det er fedt. Der er også lige sådan en der, man skal bukse under. Det er sjovt det her. Det er vandring, der vil noget. Nå, så synes jeg, vi stopper herhenne. Nå, prøv lige det sidste stykke der. Så lige at prøve igennem der kravlende igennem. Så måske også igennem her bagefter. Ja, den kravler derfor kan begynde, ja. Det er vildt. Så lige en helt igennem. Der kan vi godt gå almindelig her. Det er godt lavet herinde, så man kan komme igennem overhovedet. Vi falder lidt sammen her vejen. Nej, man får ikke maskiner om. Det må være for håndkraft, det skal laves. Ja, det suser om vejen. Eller jeg ved ikke om det er en vej, men en sti, den er tæt på nu. Hop. Jeg ser det på kortet, vi går lige ved siden af. Og jeg ved ikke om det er en vej eller en sti, vi går ved siden af. Nå, nu er de her igen, vi skal holde fat i. Så, det prøver vi. Det var sidste smalle stykke. Prøv nu at se, om den bliver bred igen her. Så får vi igennem. Vi er reddet, Mutti. Vi er kommet ud på det, i det forjættede land på den anden side. Nemlig. Ja, så er det blevet mere almindelig sti igen her nu. Hvor vi går. Vi er gået lige lidt over halvdelen af ruten. Men nu har det sidste stykke lige om lidt, det er på grusvej. Så det bliver noget mere lidt at gå end det første stykke, vi har gået her. Og lige et lille smalt stykke mere. Men man ikke, man kan gå, det er helt almindeligt her på kanten, hvis man lige sørger for at blive her. Og ikke falder i. Og så er der en lille dæmning dernede og nart. Vi skal over broen her. Så teorien, at der er grusvej her på den anden side, eller i hvert fald noget lignende. Det ser også rigtig ud, at der er det. Så har vi muligt med over det sidste stykke også. Så vi lige multitaske her, så få et billede samtidig med, at vi filmer også. Ja. Så var det grusvej nu, eller i hvert fald det tilsvarende som grusvej. Så 4 km, det er ingen problem på en grusvej. Så fedt! Fedt, ja. Der kan man delvis se ud i noget af det, vi gik i. Kan vi, vi kan længere hen, der kan kigge derned rundt om hjørnet der. Jo, der er en i kløften lige fremme, vi gik. Jeg troede, man kunne filme dem, det kan man faktisk ikke, for nu begynder man at komme forbi klippevæggen. Så, men ja, det var godt. Det var det.
129 højdemeter har vi. Eller det har nok ikke helt, for det er lidt tid siden jeg sagde det. Jeg har nok 110 højdemeter tilbage. Men det er bare det her grusvejs tingeling. Jeg har et udsigt heroppe, der er det æble stadigvæk. Og nu har mandarin i vandmelon størrelse med. Næsten, ja. Så som vi lige kan få på et tidspunkt her. Og nu kommer selv lidt ind i kløften. Men jeg er stadigvæk nedad, så man kan ikke helt se det alligevel. Og der er nogen, der går nede. Og det var derhenne, vi kom over. Der er også en vej op, ser du til. Så skal vi den her vej rundt. Så skal vi egentlig ikke op på den top, jeg står på. Det er bare, fordi jeg synes, det er sjovt. Den kommer derover vejen. Og så går den derhen. Så ved jeg ikke, om vi går derop, hvor de kommer, de der to derop, muligvis. Det finder vi ud af. Nå, Karina over. Jeg ved ikke, om man kan se hende. Hun går lige langt derover i den blå trøje. Så jeg må se, om jeg kan indhente hende igen. Der har jo nogen af husene, og du begynder at komme, kan jeg se. Så ja, ja. Og herover af. Nå, der var de fire ben, der kravlede derind. Nå, den kommer nok ikke ud, mens jeg står her. Halløjsa. Halløj. Så kan man lige se lidt af udsigten her måske også. Jeg har egentlig slugt den lidt her. Ja. Og den ellers ser ud her, bjergene, ja. Jeg siger, jeg snakker om det. Jeg mener lidt om sådan noget western. Ja, der er så lidt western terræn her, ja. Så ja. Nu er lige omkring 3 km tilbage, ja. Og 100 højdemeter. Ja. Så ja, yes. Vi vil derud af. Ja. Her er firebener lige 2 meter frem. Lige i kanten af vejen. Ja. Så er der frugttræer igen. Vi er gået op på toppen. Der er 1140 meter i højden her. Og det var 860, hvor jeg sagde, der var startet. Så der er et par hundrede meter, der går nedad nu her. Så, og så er vi henne ved bilen. Der kommer noget udsigt, når man kommer forbi. Der er henne. Jeg ved ikke, om jeg kan se det. Der er på vejen, der er henne. Kommer igennem. Hvad man kan kigge ud på den anden side der også. Ja. Ja. Der er 2,3 tilbage, tror jeg det var, der stod. Men det er jo fint her med et daske nedad her. Spis, han kan slå koldbøtter nedad, når han går nedad. Så ruller man bare. Ja. Nå, man faktisk se den turkeringspladsen. Der er langt ude i det fjerne, lige i midten af billedet må det være. Ja. Jeg ved ikke, om man kan se det hen over træerne. Man kan i hvert fald se det i virkeligheden. Ja. Bilerne de holder derhen, og så holder vi jo lige lidt op ad vejen. Ja. Der var lige lidt hus her. De ser lidt slidte ud, sådan på en eller anden måde. Noget af det godt i hvert fald. Ej, det er så meget fint redorange, eller? Ja. Der var lige Mærsk. De har lige leveret en container heroppe i Sierra Nevada. Nå, der var sadlerne også, der. Ja. Det er nok klubhuset, det der Mærsk Sealand. Klubhuset? Ja, til rideklubben. Ja. Jeg var i gang med at klippe hæk her. Det ligner som om, næsten er sådan en, der laver det i beton og så pusset op, som er en grøn. Ja. Nå, nu er det jo en betonvej at gå på. Der er kun godt 700 meter hen til parkeringspladsen. Og så skal vi bare lige op til bilen også. Så 1000 meter måske. Er det en hund eller et eller andet, der er gået oven i det her, der er ved at tørre betongen? Så har vi den lige der fremme på parkeringspladsen. 310 meter, så holder vi deroppe på vejen et eller andet sted. Vi holder måske alligevel lige bag ved den der knold deroppe, eller hvad? Der var 271 meter ned til parkeringspladsen i længden, da vi gik. Og lige det sidste stykke opad her. Det vender op til bilen. Jeg må holde her også med en de her. Ikke lige til at genkende, hvad det er for en. Og der er den, der holder nummer 2 deroppe. Måske kan det godt være den. Ellers så holder vi længere op.
Nej, jeg tror ikke, det er den der nummer 2, der er vores. Det er ikke nemt, når det ikke er vores egen bil. Så ikke når man genkender den. Der har vi den henne. Den anden sidste der. Så er 30 meter tilbage. Så det er fedt. Så bliver det faktisk over 9 km. Jeg tror, den kun skulle være 7,1 eller andet. Men det der Hurlum High, vi gik derover, det var da ikke så langt. Men et eller andet andet må vi have gjort. Fedt. Nu har vi Mutti. Hvad siger du til det, Mutti? Er det godt at være tilbage ved bilen? Ja. Nu lige få luftet lidt ud i bilen her. Inden det sker ind i den. Og lige åbne de andre. Så er vi på vej væk, kan man sige, for der hvor vi har holdt. Vi har kun kørt 2 km. 28 grader er der udenfor. Mm. Så Jeg var sgu ude på ovnen, ja. Ja. Klokken holdt blevet 5:30, så det er noget senere, jeg lige har regnet med egentlig. Jeg kom også lidt sent afsted, så jeg egentlig ikke tænkt så meget over det, før vi så det. Nej, så vi har først hjemme kl. 7 nok. Ja, 19 siger du. Ja. Så er vi kørt igen. Det tror jeg ikke, vi filmer endnu, at vi er der. Men klokken er faktisk blevet 8 om aftenen nu. Der er lige udsigten her. Det er ikke blevet helt klart. Det er lovdelt, så det er helt klart. Men ligesom om der er lidt skyer ud over vandet. Hvis vi kigger lige op, så er der blå himmel. Men skyerne kommer ud fra vandet i dag. Så, men det er stadigvæk 24 grader. Og det var et 28 grader i dag, det har vi sagt i bilen, ja. Så nu skal vi ned og have noget at spise. Karina hun lige bade, så skal jeg bade bagefter. Og på vej hjem i bilen, der fandt Karina en restaurant, som hun synes det lød spændende. Så jeg er lige ved at finde ud af, hvor den ligger henne. Eller det har jeg fundet ud af. Den ligger kun 950 meter væk fra hvor vi bor. Og det tager 12 minutter at gå derned, står på Google Maps. Så der går vi hen, og vi lige har været i bade begge to. Så det bliver godt, det har været en god dag, og I har set noget af turen i dag, og det var fantastisk med de her smalle stykker, og det har vi aldrig nogensinde prøvet for og sådan noget. Så det var rigtig fint. Det blev lige lidt hårdt til sidst, da vi skulle gå, og det var på almindelig grusvej, men der var mange højdemeter på, vi gik der for at komme op over et eller andet bakke, så vi kunne komme nedad mod bilerne igen. Men udover det, så var det bare rigtig fedt. Og vejret er godt herhjemme også, ja. Det har vi så også sagt. Lige lidt beplantning her af forskellige art. Klippe i paddehatte, og en der, der klippe i en. I rund. I rund med flad top. Og den der, ja, helt tredje slags. Ja. Det var en god udsigt, dem der bor der, i den der ende der. Der bare kan kigge ud over. Så kan selvfølgelig kigge ned på den der bane, der ikke er så pæn, men udover det, så har de jo god udsigt ud over det hele. Men det er den der bor øverst op måske også, for de kan nok godt kigge ud over de andre. Nå, der er lige sådan en knap, man skal trykke på, ja, så kan komme ud. Så se om det må være åbent, så kan lige trykke igen. Det var den. Nå, så kom ud på hovedgaden. Der er andre, der var de skraldespanden også, kan jeg se. Har du den med ud, ikke også? Ja, nøglen. Ja, det er forsiden af dem der, vi kigger over på, dem der bor her. Ja. Og der kan man jo se vandet nede. Det er godt nok diesel. Horisonten den forsvinder ud i disen. Men jeg tror, at hvis man kigger lige op, så er der blå himmel. Det er en ret stor tivoli der derinde, der er mange ting, karuseller og russebaner og den der store tårn derom, og der er også en russebane derovre. Men det er åbenbart ikke åbent nu her. Det skal nok tættere på sommer, ja. Før det åbner. Ja. Så ja. Nu kan vi lige se tivoli, det går lidt langt væk. Men det er fint med de der lygtepæle der. Det er sådan lidt ligesom tivoli i København-agtig. Ja. Altså sådan, at det ikke bare er almindelige lygtepæle. Der er lige et lille torv her, aflangt torv. Det er sådan, der har været noget marked eller et eller andet måske. Eller et eller andet derhen ved de der, men der var godt også en scene. Ja. Helt hen i bunden. Okay. Tror jeg, det kan man ikke lige se nu. Men det kunne vi se før. Så ja. Det er fint behagelig temperatur, som du snakker om, ja. Ja, nemlig. Og der er ingen vind heller. Ja, nej, det er der sgu ikke. Der, ja. Så det er dejligt. Ja, nemlig. Nej. Hvor fandt vi et sted her? Ja. I kunne ikke lige komme ind dernede, hvor vi gerne ville ind, for der var jeg optaget, undtagen vi sidder indenfor. Vi ville gerne sidde udenfor. Ja. Og så gik vi bare lidt hen af her, og så har vi egentlig fundet noget burger noget her. Men synes vi, det her ved siden så bedre ud, for det er lidt forskelligt. Og du har fået bestilt noget? Jeg har bestilt en sådan en svinebøf. Ja.
og jeg har fået bestilt noget, jeg tror, det er noget altså spansk vildt eller andet. Det hed, altså på engelsk har de sagt, at det hed Iberico, som er selvfølgelig er spansk hernede. Og så pray, og pray, altså hvis man oversætter det som ting, så står der det bytte jo, ligesom pray også er. Jeg vil også tænke, at inden så er det måske vildsvin også noget vildt, altså noget de har, altså en eller anden jagtting, ikke også, kan man sige. Så jeg tror, det er fint, ikke også, så får vi dem, jeg fandt faktisk ikke ud af, at man kan få det både med kartofler og chips, men jeg har spurgt det faktisk ikke. Så jeg ved ikke, at vi får det med, og så har vi fået to store øl, eller det har vi ikke, men det har vi bestilt. Så det bliver godt, ja, og det sidder fint her på hovedgaden. Ja, der er mange mennesker her. Det er faktisk et godt sted. I går, da vi gik her, der gik vi jo længere derhen af, altså ikke ret langt, men 500 meter længere derhen af. Og der så det ikke helt, så... Her, der er mere liv. Der er mere liv her, ja. Når vi går tilbage, så kan vi prøve, og der er en anden vej, man kunne gå op ad herhen. Vi prøver at se, hvor vi så kommer hen. Ja. Jeg skal bare gøre det samme med os. Det kan vi. Det er fint, hva'? Ja. Der fik du din ret. Ja. Og jeg fik min. Man kan ikke se, hvad der er. Det ligner faktisk lidt hinanden. Ja. Men så smager vi på det, ja. Det ser godt ud. Det dufter godt. Ja. Nå, så har vi fået spist. Ja. Og det var godt. Og det var faktisk ikke så dyrt heller. Nej, det var faktisk rigtig billigt. Det kostede kun 43 euro. Ja. Og selve hovedretter, de kostede 28 euro til sammen, ikke også? Mm. Og så har vi givet 15 euro ud over det, og det har vi fået 3 øl og 2 desserter for. Ja. Men det er da vildt, synes jeg. Og de var søde også. Ja, det var det. Nå, så er vi snart tilbage igen. Og ligger også lige derop. Og den der hvide en derop. Ja. Nå, det var lige tubemark, jeg snakker om. Men nu er vi snart henne ved hovedindgangen. Ja. Der er ikke langt heroppe, jo. Det var også kun 950 meter, eller 1000 måske derfra, hvor vi så endte med at være. Så det er også en lille smuttur hjem. Ja. Så det er bare fe. Lidt endnu, men det er dejligt stadigvæk. Ja, jeg ved ikke, hvad temperaturen er nu. Men så er det fint. Ja. Ja, ja. Jeg tror, det er fint. Jeg har lange bukser på, ja. Og så t-shirt. Ja. Og du har kort bukser og en trøje. Ja. Men det er fint, der. Ja. Temperaturmæssigt. Jeg tror, der er et par 20 grader. Ja.